Jeg skal nu vise dig, hvordan du hurtigt kan lave en key-test i Maple. Vi har her resultaterne fra en spørgeskemaundersøgelse, som du måske kender. Man har spurgt 360 personer, hvor mange penge de bruger på tøj hver måned. Så har man delt dem op i dem, der bruger for over 1.500 kroner, og dem, der bruger for under. Vi skal så finde ud af, om der er forskel på mænd og kvinders forbrug. Og vi sætter derfor den hypotese op, at der ikke er nogen sammenhæng mellem køn og forbrug. Inden vi kan lave vores analyse, så skal vi have skrevet vores resultater ind i form af en matrix. Og den matrix vil jeg kalde for OBS, for observerede værdier. Vi laver en matrix her, ikke, med 2 rækker og 2 søjler, og så skriver jeg mine resultater ind her. 98, 102, 60 og 100. Og igen, hvis jeg vil undgå den her ekstra udskrivning her af matricen, så kan jeg sætte et kolon her efter den første og trykke enter. Vi vil nu teste vores hypotese under et 5% signifikansniveau. Og det gør vi ved den her særlige kommando i Maple, som er en lille smule kringlet at skrive. Key Square Independence Test, og de data, der skal bruges, skal komme fra matricen, der hedder OBS. Og det her level, vi tester under det her, det er 0,05. Og jeg trykker enter. Så kommer der nogle resultater ud her. Men dem bliver vi jo nødt til at tolke lidt på. For det første, så står der, at hypotesen er falsk. Det vil sige, at den her hypotese, som vi har sat op her, altså at der ikke er nogen forskel på mænd og kvinder, den må vi forkaste ud fra den her analyse. Så har vi en kritisk værdi her på 3,84, og det betyder, at hvis vores H0-hypotese er rigtig, så vil man i 5% af de tilfælde, hvor man laver en stikprøve på 360 personer, få en key-teststørrelse, som er større end 3,84. Vi får her en key-teststørrelse på 4,77, så vi må altså forkaste den her H0-hypotese. Og her har vi så den her key-teststørrelse, som jeg netop nævnte her på 4,77. Så får vi at vide, at der her er tale om en key-fordeling med 1 frihedsgrad. Og det sidste, vi får at vide, det er den her p-value udtrykker, hvor stor sandsynlighed der er for at få præcis sådan en teststørrelse, som vi har, hvis H0-hypotesen skal være sand. Derfor så betyder det, at hvis vi får en stor sandsynlighed her, så er der stor sandsynlighed for, at 0-hypotesen er sand. Hvis vi finder en lille sandsynlighed, som vi gør her, så må vi forkaste H0-hypotesen. Jeg skal lige nævne her til sidst, at hvis du vil have skrevet dine resultater ud med lidt mere tekst og forklaring, så har du mulighed for at sætte en kommando ind her, som hedder info level, og så statistics i skarp parentes her, med 1, sådan her. Så hvis jeg trykker på vores Key Square Independence Test igen, så får man skrevet resultaterne ud med lidt mere tekst.